Jamen altså, nu er vi her på Fanø, og jeg står i det her fantastiske køkken her, som I kan se bag ved mig. Og jeg skal bare lige have lavet sådan en lille tur til købmanden for at købe noget kage til lidt kaffe der. Den her kaffe her, der er helt nybrygget. Så ja, man, lad os bare køre, man. Yeah! Ja, men så kører vi her til Sønderhå. Det der, det skal jeg gå til Sønderhå. Jeg tror sgu, jeg kørte den forkerte vej. Ja, som vi kan se, så er det rigtig hyggeligt her på Fanø i Sønderhå. Det er der, hvor det Sønderhå er. Ja, og det er sgu dejligt. Og nu er vi næsten i Bros. Ja, så kan man bare køre langt på literen. Ja. Lad os komme kørende. Sådan der, så kan vi køre videre.
Kæft, mand, der er mange cyklister her på Fanø. Det er sindssygt. Forstår I det? Det er... Nej, det er for vildt. Så er vi næsten hjemme. Og der ligger der lidt hus. Og det er smukt. Lad os køre hjem.